Hej folkens, dem kan vi det gå her. Undskyld. Jeg har modtaget en lille pakke fra itmstil.dk, og de har selvfølgelig har jeg bestilt dem, men de har sendt mig nogle water speakers. Dem vil jeg så lige lukke op her for jer. Og til det har jeg selvfølgelig lige min lommekniv her. Nu er det min negle lige blevet klippet, så jeg har ikke rigtig nogen negle at gøre det med sådan rigtigt. Lige nu starter jeg lige med, fordi der sidder et brev her udenpå, det starter jeg lige hurtigt med at tage af. Så det behøver jeg ikke vide, hvad der står i, så. Yes, ja. Sådan der. Shit. For sådan. Der var vi den lige. Den lægger vi lidt op. Og der er ikke mere. Der kom min hund. Ja, der kom min trøje. Skal jeg lige det her tape op. De er fandme godt pakket ind. Plastikpose med tape. Ja, der. Jeg havde den ud. Er der bobleplast med tape? Ja, hvad er det? Tak skal jeg have. Fuck, hvor nice. Så er jeg også lige sendt sådan en lille pose vingummi her. Det er sgu da rart af dem. Den vil jeg så sidde og spise her imens. Ja. Sådan der. De er sikkert væk lige om 2 sekunder eller sådan noget. Ja. Så fortsætter vi med at åbne. Undskyld, jeg kan ikke tænke åbne og spise på samme tid. Oh my god, det er godt kastet. Den lander på min store skærm. Nå, sådan her ser det ud i pakken. Det er en flot pakke faktisk. Synd, den skal rives i stykker. Nej, der er heldigvis åbent her for den. Så lad os se, hvad der gemmer sig. De er faktisk ikke så store, som man skal tro. Der. Og der er et kabel med. Og 2 kabler mere med. Og 2 stykker slik. Kaster lige derovre. Og det er lidt roder. Ligesom før. Ja. Jo, jeg tager dem lige hul ud af det her plastik nu. Jeg kan lige se forsmag her. Og kameraet det der, ikke? Fucking kamera, lad være med det der. Kan ikke lide. Nu har kameraet ødelagt mit liv. Faktisk er det creepy ud. Ja. Der er selvfølgelig 2 højtalere. Hver sin lille plastikpose med vand. Selvfølgelig. Ellers havde de nok ikke heddet water speakers. Ellers havde de sgu nok bare heddet speakers. Nå, der er kun en lille bitte lag vand, faktisk. Hvad er det i luften? Jeg kan fandme ikke engang se det. Det er bare et lille bitte lag vand, kan I se. Ja. Det er bare et lille bitte lag vand. Stiller vi det der. Der stiller vi lige der.
Så den har selvfølgelig sådan en kabel her i enden, så den også lige kan tilsluttes den anden. Det nytter ikke noget, man kun har én højttaler. Det gør det, hvis man gerne vil have musik ud af dem, men det er måske ikke lige så sjovt. Så stiller vi dem lige sådan her, så kan vi måske lige bøje kameraet og mig lidt, jeg ved det ikke. Ellers skal jeg rykke lidt under bagud. Nu bliver jeg skæv. Jeg sætter mig lige ned på gulvet, faktisk. Og ja, skal den længere derovre. Okay. Det er nok mest vil se, det er nok lyset i den, tænker jeg. Og hvordan det fungerer og sådan noget. Så skal jeg også lige selv have fundet noget musik. Det er jeg nødt til. Nej, spil. Så bliver det ikke rigtigt. Bum. Og så skal vi ind i PC'en. Wow! Fuck, jeg fik et chok. Nu er der allerede lys i. Jeg prøver lige. Vi kan gøre det lidt mørkere, så man bedre at se. Ja, det var måske lidt bedre. Jeg kan også lige lukke døren om lidt. Og sådan noget. Så ligger min hund og slikker sig i røven. Hvordan får man den her? Find mig. Okay. Okay, lad os så se. Finde noget musik. Skal de larme sådan? Prøv lige. Nej, okay. Prøv lige. Skal du gerne starte noget musik nu? Prøv lige det hvad. Jeg tror lige jeg filmer det her med min mobil i stedet, så vender jeg tilbage. Ja, så er jeg her. Hvad prøver vi? Hvad hvis vi har en sang med noget lidt mere fut i? Den finder jeg lige hurtigt. Vi skal have noget Skrillex, tænker jeg. Måske den her. Prøver vi. Den her.
måske sådan en lys deroppe. Jeg prøver lige at finde en anden sang. Her er Skrillex med Bangarang. Tror den hedder. Den burde der være fuld på. Så. Altså ved jeg sgu hvad. Så skal man finde sådan en speaker-tester eller sådan noget på internettet. Det kunne man måske. Jeg kan se dem her, mens de står stille. Der er lyset. Det virker sådan at sætte ud ovenfra, når der kun er lys. Sådan der. Der kommer den. Shouts to all my lost boys, we rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys, we rowdy. Shouts to all my lost boys. When you ready. Fund it right now. Not giving a fuck. Okay, ved I hvad? Så hopper jeg lige tilbage på skærmen, og så ses vi lige der. Ja, som sagt nogle rigtig fede højtalere. Lige få dem at se her igen. Håber det spiller godt. Jeg skal give et lille shoutout eller en lille link til IT med Stils hjemmeside hernede i beskrivelsen. Så husk at tjekke dem ud. De sælger også alt muligt til iPhones og iPads. Der er også lige kommet sådan en trykpind, sådan så man skal bruge en finger til at trykke på skærmen på ens mobil eller en touchcomputer eller sådan noget. Så skal man købe den lille pind, og den er skide smart. Jeg tror simpelthen det er det. Husk itmstil.dk. Deres fragt. God. Det tog kun en uge faktisk at få dem. Det var helt fantastisk. Nå. Det ses folkens.